Hej, jeg hedder Jorun, kommer fra Norge, og jeg spiller på tværfløjte. Tværfløjten tilhører den lyse del af træblæserfamilien. Som du kan se, så er den lavet af ægte guld. Men da tværfløjten blev opfundet, blev den lavet af træ. Lyden opstår, når man puster hen over mundstykket. Og det er faktisk det samme princip, som når man laver lyd i en flaske. Fløjten har tit en glad og let karakter, og kan for eksempel beskrive en solopgang. Og når solen står op, så er der jo nogle dyr, der vågner. I orkestret, der spiller jeg faktisk på flere forskellige fløjter. Jeg spiller blandt andet på den her. Det er en piccolofløjte. Og den kan spille endnu lysere toner. For at blive musiker i et symfoniorkester, skal man vinde en konkurrence. Da jeg vandt mit job her i orkestret, så spillede jeg lige præcis det her stykke musik på piccolofløjte. Noget af det, der er virkelig spændende ved at være musiker, er, at man kommer rigtig meget ud at rejse. Helt fra jeg som 9-årig startede med at spille tværfløjte i et lokalt skoleorkester, og frem til nu har jeg besøgt utroligt mange lande for både at deltage i konkurrencer og spille koncerter. Jeg husker især et besøg i Holland. Vi skulle deltage i en stor musikkonkurrence med mit skoleorkester. Vi blev indlogeret i et gammelt nedlagt kloster, som var totalt spooky. Vi var overbeviste om, at det spøgede der, og ingen af os turde at lægge sig til at sove eller gå på toilettet i løbet af natten. Det er jo ellers vigtigt at være veludvildet, når man skal deltage i store konkurrencer, men det var det ingen af os, der var. Men det gik godt alligevel. Da coronaen ramte Danmark i 2020, skulle jeg have været i Indien og spille flere koncerter, men den tur blev desværre aflyst. Efter jeg fik arbejde som musiker, vil jeg fortsat gerne blive bedre til at spille og udvikle mig. Det gør jeg blandt andet ved at opsøge nogle af de bedste fløjtenister, der findes i for eksempel Paris, Berlin og New York, og spille for dem og lære af dem.